fordi vi fejrer vores 65 års jubilæum, og det har vi besluttet os for at fejre på en usædvanlig måde ved at tage den verden, vi er så privilegerede at opleve, når vi rejser til Schweiz på messe i Basel og Genève, og tage den med hjem til København for første gang. Og det vi gør her i Børsen, det er, at vi vælger en historisk ramme, som er unik, som var en gammel varebørs, hvor varerne kom fra udlandet til Danmark. Og nu tager vi så vores internationale mærker, vores smykker, præsenterer dem for første gang i en ramme, som er enestående, fordi alle mærker har præsenteret sig selv i deres eget univers, inden for den ramme, de har fået på Børsen, på bedst tænkelig måde. Og det minder faktisk også om det, vi får lov at opleve, når vi tager på Baselmesse. Det er første gang nogensinde i Danmark, at der er så mange internationale brands samlet på et sted. Og det skyldes, at vi har taget initiativ til at spørge alle de partnere, der er med Klarlund, om de havde mulighed og lyst til at fejre den her begivenhed med os. Og der var vi så heldige, at de synes, at det oplæg, vi er kommet med, det er så interessant, så det vil de meget gerne støtte. Og det har de investeret og brugt mange ressourcer på at få op at stå på en meget overbevisende og flot måde i dag. Vi er her, fordi det er et meget, meget interessant arrangement. Jeg kan tale for mig selv, og mine forældre, mine bedsteforældre kender Klarlund som et brand, og har rigtig stor respekt for det. Det er jo nærmest en del af dansk smykkehistorie, kan man sige. Og det synes jeg er meget, meget interessant at gå med ind i, som den lidt yngre generation. Så det er derfor, vi er her i aften. De år, vi har lige nu, har vi den bedste omsætning, vi nogensinde har haft. 2011 var den bedste omsætning, vi nogensinde har haft. 2012 ser ud til at slå det ret pænt. Men vi skal ikke glemme, at vi har også haft nogle år før det, hvor tendensen klart kunne mærkes. Lige nu oplever vi, at danskerne, som vi kan se i aften, besøger os rigtig, rigtig pænt og er lojale over for os. Det er vi glade for. Udover det, så har vi også turister, der kommer og besøger os. Og der kan man sige, at der er jo lande uden for Europa, som ikke er ramt på samme måde af den her krise, som vi snakker om, men som kommer til Europa. Det er jo ikke kun her i København, vi oplever det, det gør hele Europa. Der kommer folk udefra og bruger penge hos os, og det er vi glade for at kunne bidrage til. Klarlund er en virksomhed, som jo over de sidste, lad mig nu sige, 4-5-6 år, har udviklet sig til at være måske den virksomhed inden for denne her branche, som har sat nogle standarder, som er lidt højere end rigtig, rigtig, rigtig mange andre overhovedet har turet stile efter, men måske også har tænkt var muligt. Så Klarlund er en virksomhed, som har sat nye standarder, som er hamrende ambitiøse, og som hele tiden forsøger at være dem, der måske er klassens lidt frække dreng, men måske også er dem, som tænker i, at det, der kan tænkes, kan også gøres. Det er jo en virksomhed, der er en masse udvikling i. Det er en virksomhed, der er ikke så stille. Det er en virksomhed, der tænker fremad og tænker, vi skal da lave sådan nogle arrangementer, som vi laver i dag, hvor vi får mulighed for at invitere en masse kunder og have en hyggelig aften, drikke lidt champagne og også nyde de rigtig, rigtig rare produkter, som vi arbejder med. Og det synes jeg er ret unikt, vil jeg sige. Der er andre forretninger, der også har rare produkter. Og det, nu skal man ikke snakke om andre forandringer, men det, jeg synes er helt specielt ved os, det er, at vi netop har den her fremdrift og fremsynlighed, og der sker en masse ting. Vi lever af det klientel, vi kender historisk, som er mange af dem, der er her i dag. Så lever vi af det klientel, som køber en masse ting af vores varer. Og så har vi naturligvis alle de mennesker, som er fascineret af vores verden, og som gerne vil opleve vores produkter, men som endnu ikke har trådt ind i vores forretninger. Dem kan vi nu, her på Børsen, i anledning af vores 65-års fødselsdag, give mulighed for at opleve vores varer, vores produkter i en zone, hvor at det er nysgerrighed, det er udstilling, det er ikke noget med, at man skal igennem en dobbeltdør, og man skal føle sig, hvad skal jeg bruge pengene på? Her kan du slappe af, og du kan have det godt, og du kan opleve varerne for første gang. Klarlund-ånden er karakteriseret af en stolthed over at arbejde i en virksomhed, som er seriøs, som har været seriøs siden sin etablering i 1947. De medarbejdere, der arbejder hos Klarlund, de arbejder med en bevidsthed om, at de træder ind i en række af mennesker, som har arbejdet professionelt som urmagere, som smykkedesignere og som gode, gode sælgere på en måde, der gør, at Klarlunds standing i det danske og københavnske miljø er på en måde, så folk, når de tænker ure og smykker, altid tænker Klarlund.